Jeg er begyndt nu. Okay. Ja, hej. Kan du fortælle lidt om, hvad du har fået til morgenmad? Ja, jeg fik simpelthen havregryn med solsikke kerner og mandler og sojamælk til morgenmad. Det smager godt og enkelt og lækkert. Hvad? Nu kan vi se, at du sidder med en kop kaffe i hånden. Drikker du kaffe hver dag? Ja, jeg drikker kaffe hver dag. Men jeg når ikke rigtig lave det om morgenen, så jeg ikke tage afsted. Og det er derfor, jeg drikker kaffe. Hvor mange kopper? Nå, for helvede. Ej, undskyld. Nå, okay, nej, whatever. Ja, men du skal vel også bare klæde det. Ligger du godt, Anna? Jeg ligger helt godt. Er det sådan, du tænker, du skal tilbringe din studietid? Altså, jeg tænker, hvorfor ikke? Jeg kan lige så godt have det sjovt og have det rart. Jeg ligger bare og trækker det, før det mænd, der kommer gående. Så skal vi toilettet lidt. Det er her toilettet, ja. Jeg ved ikke, det der med, når det er flere forskellige videoer, kan man så også